Sayo. Hey Sayo, velkommen til. Det er Johnny Gator, og i dag der skal vi spille noget World of Warcraft. Vi skal spille PvP, som selvfølgelig er player versus player. Det har jeg altid synes var det sjoveste i World of Warcraft, simpelthen bare at gemme smadret nogle andre spillere. Det har jeg altid været kæmpe fan af. Jeg er inde på min Demon Hunter lige nu, som I ser ride på sit class-specific flying mount, som jeg har brugt alt for lang tid på at få, men det er en helt anden historie. Lad os bare komme ind i en lille arena, som det jo hedder, hvor vi spiller noget 2 mod 2 sammen med en eller anden random partner. Så vi er 2 tilfældige mod 2 tilfældige. Det skal nok gå helt af helvede. Jamen, det skal nok gå ganske fint. Også selvom jeg er rusten og ikke har spillet det i et stykke tid. Alright, 10 sekunder. Jeg er sammen med en rogue. Han er jo usynlig, og det vil sige, at han kan altså ikke ses, før han kommer ud og begynder at slå på modstanderen. Sig mig engang, at vi det er en 2 mod 1. Okay, ham vi spiller mod en mage, han er usynlig, og det ser ud som om, at hans partner ikke er joined. Så vi spiller simpelthen 2 mod 1 her. Han har poppet allerede sin cooldown, hvor han står og gør sig selv immun. Lige meget, vi stopper ham. Og hopper på ham, stop ham. Og han er dead, og lad os se, hvem der lavede mest skade. Okay, det var faktisk ikke meget, der lavede skade, men det var tæt på, og vi vendte. Alt er godt. Det var nok 2 mod 1, men det var et win. Jeg er ligeglad, det var et win. Alright, den her gang er vi sammen med en Death Knight, og vi er op imod en Priest og en Hunter. Lad os lige spørge vores mate her, Target. Fordi det er sådan, at det er nemlig sådan, at når man spiller mod to andre, så skal vi helst fokus samme Target, så vi er enige om, hvem det er, vi laver alle skaden på. Og han siger PR, kan jeg se nede i chatten. Det kan I så ikke se, fordi min webcam har blokeret det. Men okay, han siger PR, og det er Priest, han mener. Og det er Priesten, vi begge to går på som den første. Det er jo bedst at lave alt skaden samlet på en, i stedet for at dele den ud, fordi så det fungerer slet ikke. Det går helt helvede til. Okay, han er aggressiv. Han går direkte på. Han vil meget gerne hen til Priesten. Og så bliver jeg fjeret. Det er ikke så godt. Vi er på Priesten. Og blandt andet. Jesus Christ. Okay, Priesten han bruger cooldowns. Okay, vi bliver hårdt angrebet her, så jeg bruger nogle forsvarsspills. Og så hopper vi på Priesten, og så bruger vi alt, hvad vi overhovedet har her. Jesus Christ, han får aldrig været meget skadet. Prøv at se hans HP oppe i hjørnet. Okay, jeg har faktisk selv rigtig lav HP. Men vi fik Priesten ned der, og nu flygter vi. Nu løber vi simpelthen fra Hunteren. Vi løber væk. Gemmer os lidt, sørger for vores mate, han kan få taget Hunteren lidt. Og nu kan han se mig igen, jeg når lige at komme ind i dækning. Lad Priesten ikke død. Jo, Priesten er død. Okay, Priesten er død. Og lad os bare... Hunteren han bliver ved med at prøve at komme hen til mig, men vi gemmer os bare bag pælen. Vi lader ham ikke komme hen til os, og vi så vores mate Death Knight, han gennemtæver ham bare. Easy peasy. Okay, lad os begynde at slå på ham herovre. Det kan være, han løber lige ind i os. Ja, nu skyder han på os igen. Vi rammer ham lige der, og så går vi bagom. Vi kan lige så godt gå bagom. Lad os prøve at dræbe hans pet. Hans pet er faktisk rigtig low. Hans pet er faktisk rigtig low. Han har kaldt sit pet for Billy, og nu dør Billy. Og han er en hunter, så han har rigtig meget brug for sit pet, men det døde der. Nu har han ikke noget pet. Det er lidt træls for ham. Okay, nu går han på vores mate, så lad os bare tage ham nu. Sådan der. Masser af skade. Han er stunnet nu. Han tager meget skade. Han er død. Der. Det var faktisk mig, der lavede klart mest skade her. Lavede dobbelt så meget skade som min mate. Men vi kan godt prøve at tage en til sammen. Den her, den var i hvert fald rigtig lækker. Jeg fik begge killing blows. Sådan. 2-0 indtil videre. Går pisse godt. Okay, jeg ville gerne have taget en til med ham der Death Knighten, men han skred. Så nu er vi 2 Demon Hunter, som skal op imod en Priest og en Mage. Og han siger Priest. Jeg siger, sure, lad os bare tage ham. Så vi skal på Chi. Se om vi kan komme på ham. Det er ham, der står heroppe. Så lad os bare se, om vi lige kommer ind på ham. Han vælger simpelthen at løbe. Så vi kan stunne ham. Det kunne vi. Så går vi i selvsving. Okay, vi bliver fedret. Og han bruger sin defensive cooldown. Det er fair nok, det skal han gøre. Han bliver meget, meget angrebet. Nu bliver jeg angrebet af Mage, nu skal jeg lige lov for. Men vi er stadigvæk hårdt på Priesten. Priesten er ved at dø. Priesten han er død. Og nu er vi 2 mod 1 Mage, som jeg ikke lige kan finde. Okay, han var der. Det gør lidt ondt. Og vi afbryder hans spil. Og nu bruger vi I-beam. Og han kommer til at tage rigtig meget skade. Latterligt meget skade. Og vores mate, han bruger også I-beam. Og nu dør han. Han er død nu.
Okay, han er godt nok meget tæt på at dø. Hvorfor overlever han? Okay, jeg går den anden vej, så kan min mate få lov til at gå den anden. Hvordan kan han blive ved med at være i liv? Det ser mig for sindssygt. Der ved han, endelig. Nice, vi fik et killing blow hver, og vi vandt 3-0. Det kan man ikke klage over. Not bad. Så tak fordi I kiggede med, Sayo. Jeg håber, I vil se en af de andre videoer. Jeg tror, at jeg vil tage et par arenas mere. Det går sådan pænt godt. Det skulle ikke undre mig. Lige snart jeg så stopper med at optage, så taber jeg resten. Det skulle ikke undre mig. Det skulle virkelig ikke undre mig.